I den her video slukker jeg for alle farverne. Hvor er rød? Hvor blev de af, lakse? Det her det kommer til at blive den mest sindssyge tegne-challenge, jeg nogensinde har lavet. I dag har jeg tænkt mig at tegne, uden at vide, hvad der er hvad for en farve. Man kan jo ikke se noget som helst herinde, lakse. Nej, må lige se mit studie. Ej, alle farverne er forsvundet. Alt ser sådan rødt og zombie-gyser-agtigt ud. Jeg ved ikke, om jeg har lyst til at lave den her challenge. Men lad os bare komme i gang, fordi jeg har nemlig tænkt mig at tegne i den her bog. Min helt nye tegnebog. Det ser lidt kedelig ud. Der er ingen farver på. Ej! Min helt nye tegnebog. Lakserytterens store tegnebog. Mark, det er slet ikke meningen, den skal se sådan her ud. Vent lidt. Se! Wow! Prøv lige at okay. se, hvor flot den er. Og prøv lige at se, hvor stor den er. Mark, med den her bog, så kan alle lære at tegne. Alle? Selv dig. Men lad os bare komme i gang med den her sindssyge tegne-challenge. Med den her store tegnebog kan du lære at tegne hvad som helst. For eksempel en fugl, eller en narhval, eller måske en skildpadde. Og prøv lige at se, Mark, hvor nemt det er. 1, 2, 3, 4 nemme trin. Lad mig vise, hvordan det virker med den allerførste tegning. Kan vi bare tage den første? Ja, hvad var den første? Den allerførste tegning er... et spøgelse. En pingvin. Prøv lige at se, hvor nemt det er. Okay, skal jeg lige vise, hvor nemt det er? Ja, alle lamperne herinde, de ser helt gule ud. De har sådan, jamen, lamperne på kameraet, de ser helt gule ud. Her er jo meget rødt. Faktisk er jeg så rødt herinde. Jeg føler mig lidt som om jeg er med i en gyserfilm. Jeg skal bruge en sort tus, Mark. Hvad for en er sort? De er alle sammen sorte. Altså den her og den her og den her, de er sorte. Og den der og den der, de er brune. Har du kun sort og brun? Nej, det er altså allerede mega svært der. Okay, nu følger jeg den her guide, så viser jeg, hvor nemt det er. Og ja, jeg ved godt, det er mig, der har lavet bogen. Så måske er det nemmere for mig. Måske har du øvet dig på forhånd. Så nemt her er det at tegne en pingvin. Trin 1, det er at tegne. En bue. To buer, og så skal man huske at lave. Det er faktisk bare en høj flødebolle og to små flødeboller. Ja. Så laver man bare en bue mere. Sådan der. Og så kan man lige lave vingerne. Ej, jeg laver altså min, så den vinker i stedet for. Og så mangler vi bare ansigtet. En firkant og nogle øjne. Lakse, det der, det tror jeg også godt, jeg kan være med på. Er det ikke nemt? Mark, vi kan godt lige farve den her pingvin. Ja. Hvad farve er en pingvin? Den er hvid og sort. Men så det, den er jo hvid og sort nu. Det er jo de eneste farver, du har. Du kan godt lige farve den hvid ind i maven. Den skal have sådan lidt mere, som om den er blevet lidt beskidt. Okay, grå. Jeg tror det her det er en lysegrå. Så nemt er det at tegne pingvin, hvis man har Laksa store tegnebog. Selv du kan tegne en pingvin. Nej, hov, Mark. Laksa, du må ikke se det. Hvorfor ikke? Jamen, det er fordi, så kan du snyde til næste gang. Det er kun os bag kameraet, der okay. må se det. Her er pingvinen. Nej. Er den flot? Ej, den er... du må ikke kigge. Den er mega flot. Nej, nu er det virkelig snyd, jeg ikke må kigge. Lad os tegne noget mere. Den var... lignede virkelig ikke en pingvin. Hvad? Altså, jo, på formen. Hvad for en farve havde jeg forkert? Det var som om, det var en junglepingvin. What? Jeg må først se alle mine tegninger til allersidst i videoen, så I kan glæde jer til at se mine reaktioner. Men i mellemtiden, lad os tegne noget mere. Nu siger du stop, ja. Så vælger vi en okay. af dem. Okay. Yep. Her. Vi skal tegne en tiger, og det tror du sikkert var mega svært, men det er faktisk sygt nemt. Så skal du bare vælge de rigtige farver. Jeg kan sagtens vælge de rigtige farver, fordi Mark, mit penalhus, det er lidt flottere normalt, ja. Men altså, jeg sætter altid mine tusser i orden i mit penalhus. Ej, laks. På nær sidste gang. Jeg plejer altid at sætte dem som en regnbue. Derfor man altid skal have orden i sine tusser, laks. Stop. Jeg har en teori. Alle dem herovre er brune, og så er der nogen, der er sådan noget, der er mørkebrunt, og noget, der er lysebrunt. Og altså, nu tænker jeg bare. De lyse farver, det må være noget med gul. Hvorfor er der ikke nogen af de røde, der er røde? Hvorfor er de røde også forsvundet? Jeg tror ikke, du har nogen røde farver. Jo, jeg ved for eksempel, at jeg malede den her figur i rød. Og nu ser den jo orange ud. Jeg tror, vi bliver bims, når vi kommer ud herfra. Jeg ved ikke, om jeg kan nogensinde se farver igen. Mark, vi laver lige en lille leg. Ja. Hvad farve er den her? Hvis du kan gætte, hvad den rigtige farve er, så får du 100 kroner af mig til at købe slik for. Mener du det? Ja. Hey, og YouTube, I kan lige også gætte med derhjemme. I kan skrive ned i kommentarfeltet lige nu, så afslører jeg det om 3, 2, 1. Lilla. Du tror, det er lilla? Ja. What? Den er lyseblå eller turkis. Hvis jeg gætter rigtigt, så lover jeg at gå ned og like. Det gjorde os jo overhovedet ikke klogere, lakse. Mark, og nu skal vi også i gang med at tegne. Vi skal tegne en tiger, og den skal selvfølgelig være orange. Og jeg har ingen idé om, hvad der er orange. Jo, det her kunne godt være orange. Lysere farver er nok. Det er en af de her to, tror jeg. Gud, hvor er det svært, det her. Jeg prøver at gøre plads, så der er plads til to. Så først så tegner man et hoved. Og det er sådan en form her. Det er sådan lidt ligesom en... svamp. Ja, faktisk en svamp. Den er lidt mere svær, den her. Øjnene skal være blå. Du har lige haft fat i en blå. Jeg ved da ikke, hvor den blå er nu. Tag den der, vi tog lige før. Mark, nu er vi klar til at få den farvelagt. Jeg kan slet ikke se det, der kommer ud af den. Det var den her, vi blev enige om, der er den orange, ikke? Hvordan kan du se det? Jeg kigger efter, hvor mørk farven er. Så nu prøver jeg lige sådan lidt at lave nuancer.
Jeg bliver mere og mere i tvivl om det, jeg sidder og tegner med. Det er bare en brun. Så er den her tiger altså en kat. Ej, Mark. Se! Er den ikke cute? Den er for cute. Men Mark, den mangler en ven. Og jeg vil gerne lige vise jer, at man faktisk kan tegne ligesom mig, men så kan man lave om på mine tegninger og lave sine egne tegninger. Det er ret genialt. Det forstod jeg slet ikke. Så lad mig vise jer det. Okay. Okay, jeg tager en sort, så jeg laver hovedet på samme måde. Ja. Sådan lidt som en svamp. Og så laver jeg kroppen igen. Også præcis den samme krop. Ej, jeg er allerede bedre til det, fordi jeg lige har gjort det to gange. Kan du se det? Ja. Jeg tror, jeg laver halen anderledes. Jeg har en god idé, Lakse. Hvad? Hvis du laver halen mere pjusket, så bliver det til en ræv. Det er genialt, Mark! Okay, så nu laver jeg en pjusket hale, i stedet for den der sådan runde pølsehale. Ja. Ørerne kan også få lidt mere pels, sådan her. Det er den samme form, de får bare lidt pels. Og så munden har det samme. Men næsen vil jeg gerne have lidt større, tror jeg. Det ligner en rød panda. Det var præcis den samme ting, jeg kiggede efter. Ja. Men nu har jeg lavet min egen udgave af det. Det er en ret sej måde at opfinde nye dyr på. Præcis. Nu kan man både tegne en tiger, men hvis man kan tegne en tiger, så kan man også tegne en løve og en leopard og en ræv og en hund. Måske også en strus. Det var en lille tegntip til jer. Lad os få nogle farver på. De er blevet mega cute, synes jeg selv. Og Mark, hvis I vil, så må I få lov til at se dem med farver på. Det vil vi gerne. Du må bare ikke se med, Lakse, før til allersidst. Altså, jeg føler virkelig, jeg har ramt rigtigt. Wow. Hvad? Hvad sker der? Hey. Er de flotte? Ja. Altså, ligner de en tiger og en ræv? Nej. Hvad? Ej, Mark, godt se. Men altså, jeg vil sige, du har ramt noget rigtigt, og så er der noget, der er lidt uhyggeligt. Det er bare øjnene på den øverste her. Og så er der også... Åh, det var det, der skulle have været sort. Nå, jeg kan ikke sige så meget. Venner. Det her, det er sværere, end jeg troede, det ville være. Men lad os tegne endnu en tegning. Mark. Jeg synes, vi skal tegne en af de svære. Må jeg vælge en? Her, Mark, så bladrer du. Det bliver sværere og sværere. Her er en gris, der er klædt ud. En enhjørning, der prutter. Ham her med en fugl hoved. Wow, okay, den ser svær ud. Eller en mus. Ej, den er god, den der. Hvad for en vil du vælge? Jeg tager den der enhjørning, der prutter. Vi tegner en enhjørning, der prutter. Mark, fordi den her den er lidt svær, så starter jeg altså lige med blyant. Selvom at det her er en tegnebog, og man må tegne lige så tosset, man vil i den. Så kan man jo godt øve sig. Men det er lidt snyd, fordi du ved jo, hvad for en farve din blyant har. Ja, men Mark, jeg bruger bare blyanten som en skitse. Nogle gange kan det være en lille smule svært at tegne efter. Og det er jo i virkeligheden det, man skal i den her bog. Og hvis man synes, det er lidt svært, så skal man tage en blyant og starte med. Så laver man sine skitser, og når man synes, nu ligner det det skal, så kan man tegne det op med tusse eller farveblyant eller farvelægte og gøre det helt færdigt. Så nu starter jeg med en blyant, og så laver jeg en forsigtig skitse. Det er allerede ret kompliceret faktisk. Mark, ved du hvad, når jeg har lavet den her, så får du lov at prøve. Gør jeg? Ja. Jeg har lavet en fejl. Nej. Mark, jeg kan godt finde ud af det. Jeg har bare lavet numsen lidt for stor. Så der er ikke plads til prutten. Men jeg fikser det. Enhjørning, den prutter ikke bare. Den prutter en regnbue. Jeg udvider lige tegningen her. Jeg tager en sort tussertegn op med, og jeg ved, at alle de her tusser er sorte. Så den her gang, der bliver der ikke alting, der bliver skørt. Nu har jeg min skitse, så nu kan jeg faktisk bare tegne alle de rigtige streger op og glemme alle de andre blyantskitser, som var forkerte. Mark, den her tegnebog, ja. Den er dobbelt så tyk, som min tegnebøger plejer at være. Der er 100 ting, man kan lære at tegne. Det er jo sindssygt mange tegninger. Også prøv lige mærke, hvor tungen er. Altså, pas på. Du var lige ved at brække tommelfingeren. Ja. Så tung er den heller ikke, Mark. Ja, okay. Den er perfekt at have med i kufferten på sommerferie. Ja. Eller hvis man skal i sommerhus en weekend, eller hvis man bare elsker at tegne og gerne vil blive bedre, så er det den perfekte bog. Mark, nu skal vi lige nogle farver på den her enhjørning. Først så fjerner jeg altså lige alle blyantstregerne. Okay, hvordan starter en regnbue? Den første farve i en regnbue er... Det kommer an på, hvad for en ende du er i. Den mørkeste farve, det kunne godt være lilla. Lilla er en meget mørk farve. Jeg kører lilla, blå, grøn, gul, rød. Jeg kan ikke huske, hvordan gul og grøn ser ud mere. Hvad farve er himlen? Ja. Jeg er så forvirret. Prøv at se min bog, Det Vastys Hævn, Mark. Prøv lige at se, hvor uhyggelig den ser ud. Det ligner sådan en uhyggelig bog med monstre og måske en person, der prøver at overtage hele universet. Nej, Lakse, er det ikke det, den handler om? Nå jo, det er faktisk. Hvis der er nogen af jer, der har læst Det Vastys Hævn og alle de tre Odysseus-bøger, så skriv det lige ned i kommentarfeltet. Men ikke spoil noget. Jeg er i gang med den sidste bog.
Okay, nu er vi altså mange, der er spændte på at se, hvordan den er blevet. Her er den færdige tegning. Jeg må bare sige, det er jo ikke helt den samme tegning. Så man kan jo altid gøre små ting, der gør, at det bliver til ens egen personlige stil. For eksempel har jeg lavet øjnene lidt anderledes her, end den var på den her tegning. Jeg finder noget lys. Jeg kigger ikke. Okay. Er I klar? Ja, vi er klar. 3, 2, 1. Ej. Lad være med at sige det, Mark. Nå, okay. Ja, okay. Jeg troede faktisk, den var helt perfekt. Så kom jeg lige lidt tættere på. Er den så god? Den er virkelig flot på afstand, men den ligner også en slikkepind. Er det de rigtige farver? Ligner det en regnbue? Der er nogle farver, hvor jeg var overbevist om, du vidste, hvad der var rigtigt. Ej, hvor er det irriterende, at jeg ikke kan se det. Mark, ja. Nu er det din tur til at tegne. Jeg vil være på den anden side af kameraet og have den magt. Du vælger en til mig. Hvor svær skal den være? Nem. Vi bliver nødt til at bevise for alle dem, der ser med, at alle kan lære at tegne med den her bog. Ja. Så nu vælger jeg en i midten. Okay, Mark. Du skal lære at tegne en cupcake, der danser. Og den bliver sjov og farvelæg. Giv mig kamera. Ja. Velkommen til Zombieland. Ej, du ser meget kønnere ud end normalt. Helt ærligt. Det er som om, man bliver lidt mere modbydelig af at være kamera. Okay, jeg skal som om, man får lyst til at drille. Du skal tegne en cupcake. Ja, og jeg vil gerne have en blå. Skifter du farve nu? Ja, fordi okay. Der må gerne være lidt spil i det. Jeg troede det her, det var en mørkeblå. Okay, men da jeg så tegnede med den, så lignede det en lilla. Altså, det er så forvirrende. Jeg skynder mig lige. Det føles som om, at vi er sådan inde i sådan en hule. Jeg holder øje med spøgelser, mens du tegner. Der er ikke spøgelser her. Alle kan tegne, Lakse. Når vi ser den. Okay, det må jeg bare sige. Det er faktisk ret godt klaret. Er det ikke det? Og det synes jeg. Jeg ved ikke helt med skyggen. Det kan også godt være, at det bare er et hul i jorden. Jeg lyser lige på den. Er du klar? Ja. Det er lidt nogle kedelige farver, du har valgt til en cupcake. På en skala fra 1 til 10, hvor svært var det? 8,5. For mig. Så kan I alle sammen være med. Lakse, du skal passe på mit kamera, når du holder det. Ja, du var lige ved bare, at du kastede det nærmest bare til mig. Jeg lagde det forsigtigt ned på bordet, bare meget hurtigt og hårdt. Jeg skal vise jer alle sammen en sidste ting, man kan gøre med den her tegnebog. Fordi sådan en tegnebog, det kan man jo bruge til at lære at tegne alt muligt. Og så er det jo virkelig sjovt at lave sine egne tegninger. Nu har jeg tænkt mig at prøve at vise, hvordan man kan det. Jeg finder lige noget papir. Her har jeg et stort stykke papir. Yes. Og så har jeg tænkt mig at bruge min tegnebog som inspiration til, hvad jeg skal tegne. Okay. Vi kan lave en jungle med alle mulige dyr. Okay, det er genialt. Jeg ved, hvad jeg tegner. Jeg tegner nogle forskellige søde okay, dyr. Okay, der skal være en dinosaur. Ja, den er altså for cute, den her. Den kan være herover. Jeg har en virkelig følelse af, at de her de er grønne. Det håber jeg. Vi skal have flere dyr på. Jeg har besluttet mig for, at jeg lige fylder siden med alle de tegninger, jeg skal have, så farvelægger vi dem bagefter. Fordi så kan jeg nøjes med at vælge én sort, så jeg ikke kukker rundt i det. Så sætter jeg lige kameraet på stativ, så kan man se det mega hurtigt, mens du tegner. Okay, du er færdig. Mark, jeg er så rundtosset nu. Jeg prøvede virkelig at holde styr på farverne. Men når man så ligger en tus ned, og så skal finde den samme farve igen, så den væk. Det er umuligt. Det er simpelthen den værste challenge, jeg nogensinde har udsat mig selv for. Men altså, prøv at se her. Tada! Altså, herfra ser den virkelig flot ud. Er de ikke bare søde? Der er 7 forskellige dyr her, og min tanke er, at man kan bruge tegnebogen til at kigge efter. Så man kan altså bruge tegnebogen også til bare at blive inspireret til sine egne tegninger. Man behøver ikke tegne dem alle sammen i tegnebogen. Mark, ja. Jeg kan ikke mere nu. Vi skal se, hvordan dine tegninger ser ud med lys på. Okay, så gør jeg lige noget. Er du klar? Ja. Jeg tænder på lyset. Mener du det? Vent. Lakse. Lakse! Det kører så ondt i mine øjne. Ej, hvor er det fedt at se alle farverne igen. Jeg er så forvirret. Vi bliver nødt til at se, hvad jeg har tegnet. Hvordan ser den ud? Den ser sindssygt flot ud. What? Ej. Okay. Den er meget pænere i farve, men farverne er helt forkerte. Okay, jeg troede virkelig, jeg havde fat i en sort. Ja, den der koala, det er en bamse, du har lavet. Den er lilla. Den er grøn. Jeg var helt sikker på, at jeg tog en grøn. Den er brun. Kaninen troede, jeg var blevet... Jeg havde prøvet at lave grå pels. Den har fået grøn pels. Jeg bliver nødt til at se, hvad vi ellers har tegnet. Ej, jeg er spændt. Den er jo grøn og rød. Ja. Det var det, jeg sagde. Det er en junglepingvin. Her, Mark. Her er din tegning. Wow, den er sød. Ej. Hvad sker der på de øjne? Ja, de er uhyggelige. Hvad sker der på de øjne? De er sindssygt uhyggelige. Det der, det ligner jo ikke rigtig en ræv, men hvor er det sygt fedt med den blå outline. Og altså, der sker et eller andet mega fedt, når man ikke helt kan styre farverne. Ja.
Jeg har jo lavet en rigtig regnbue, men den er omvendt. Da jeg tegnede den her, der skulle den være lilla, blå, grøn, gul, rød. Nej. Gul, orange, rød. Ja. Og det var det, jeg synes, der var så sjovt. Det var, at du troede, at det der var gul, og det der var orange. Prøv at se hornet, det ligner sådan en slikkepind. Hvis I godt kunne tænke jer at se en part 2 af den her video, hvor jeg prøver at male et maleri, uden at kunne se farverne, så skal den her video have 3.000 likes. Og husk også lige at subscribe til kanalen, fordi her på min kanal laver vi alle mulige crazy kreative eksperimenter. Og jeg håber, I har lyst til at tegne med derhjemme. Mark, det har været mega sjovt der. Jeg har også en lille smule hovedpine. Jeg føler, at jeg har været i en forlystelse i halvanden time. Hvis I har lyst til at se andre skøre videoer her på kanalen, så er jeg linket til dem her på skærmen. Og ellers så ses vi bare igen i næste uge. Der kommer en video ud hver fredag, og det er altid kl. 2, hvis jeg lige husker det. Vi ses!